Godmorgen. Der er mange folk, som spørger mig, hvordan jeg holder motivationen. Hvordan bliver jeg ved med at være motiveret for at stå op tidligere om morgenen og arbejde og træne, og så tage ud på kontoret og så arbejde til sent om aftenen, kl. 10-11 om aftenen, og så komme sent i seng, og så stå op igen tidligt om morgenen og begynde forfra at træne og arbejde og alle de her ting. Hvordan holder du motivationen for at blive ved med at arbejde hårdt hen imod dit mål? Og til alle jer, der har jeg et meget simpelt svar på det, og det er, det gør jeg ikke. Jeg holder ikke motivationen. Motivationen kommer i perioder. I nogle perioder, så er du ekstremt motiveret for at yde dit bedste og give den en skalle og virkelig klø på. På grund af et eller andet følelsesmæssigt. Det kan være, at du lige har set en eller anden film, som inspirerer dig helt vildt, eller det kan være, at du har haft en samtale med nogen, som lige den næste måneds tid sidder i dit baghoved og virkelig inspirerer dig, eller det kan være, at du har gjort noget forkert. Det er faktisk en stor inspiration for mig tit, eller motivation, det er, hvis jeg kommer til at lave en fejl eller lave noget forkert, og så virkelig føler, at nu skal jeg rette op på det her, nu skal jeg gøre det godt igen, så er jeg sindssygt motiveret for at arbejde hårdt. Resten af tiden, hvor jeg ikke lige har noget udefrakommende, der motiverer mig, der er det hård disciplin. Og det har intet med motivation at gøre. Disciplin er en helt anden, hvad skal man sige, øvelse, end motivation er. Motivation betyder, at du kommer op og kører følelsesmæssigt, og det rykker dig til at gøre noget. Det får dig ud af sengen om morgenen og får dig i gang med at træne og de her ting. Disciplin, det handler om, at du beslutter dig for at gøre det, selvom du ikke har lyst til det. Og du kan træne din egen disciplin ved at gøre det, ved når du ikke har lyst til at træne, for eksempel at stå tidligere op, så gør det alligevel. Så bliver du bedre til at være disciplineret fremover, fordi du i din hjerne skaber forbindelser, som gør, at du bliver bedre til at gøre ting, selvom du måske ikke har lyst til det. Og det er sådan, at du holder motivationen. Det er ved at træne din disciplin og blive disciplineret i stedet for. Og det er derfor de vigtigste tidspunkter at få trænet og få stået tidligere op og få gjort alle de ting, du gerne vil, eller lade være med at gøre de ting, du ikke vil. Det er, når du ikke er motiveret for det. Når du ikke har den der motivation indvendigt, der gør, at du bare kan gå derudad, så er det ekstra fucking vigtigt, at du får gjort det, fordi det er der, hvor du bruger din disciplin, det er der, hvor du træner din disciplin. Hvis du er motiveret for at træne, og du derfor gør det, så udøver du ikke disciplin i det øjeblik, så er du bare motiveret. Du udøver kun disciplin og er disciplineret, hvis du træner, når du ikke har lyst til det. Så husk det, hvis du ikke har lyst til at træne, så se at komme i gang.